Et godt liv kræver uddannelse hele livet. EUC Nordvest arbejder for et godt liv, for at skabe det bedste fundament for at opleve succes, som en god ven, en god kollega, en god virksomhed, som et godt menneske. Med nære relationer, der betyder noget. Med evner, du kan øse af og glæde andre med. Med et arbejdsliv, der bygger på noget, du går op i. Brændende. Vi tror på, at et godt liv er et spændende liv. Fuld af nye horisonter, nye indsigter, nye mennesker og frem for alt begejstring som fundament for alt, hvad vi gør. Vi er fulde af lyst til det, vi laver. Vi er drevet af passion. Vi føler et ansvar for at prøve ting af. Prøve nye teknologier, nye fag, nye metoder, nye måder at se verden på. I morgen er ikke som i dag. Derfor bygger vi på nysgerrighed, på pionerånd. Er der noget nyt, der ser ud til at give mening, så prøver vi det. Også selvom vi laver nogle maveplaskere ind imellem. Vores skole er til for den enkelte elev. Alle ansatte er her for at bygge på nye generationer, så man kan finde ud af, hvad jeg er god til, og få en bane at vise det på. Alle skal opleve at have succes. Du og dine drømme er det, vi drives af at få til at ske. Vi opsøger udviklingen, hvor den findes. Vi rejser gerne ud og tager gerne det nye med os hjem igen, så vi kan gøre en forskel i den nære verden lige omkring os. Vi tror ikke på, at læring forsvinder, selvom du går ud af skolen. Vi tror på lange partnerskaber og på, at vi altid kan lære nyt, så længe verden forandrer sig. Vi vil altid være på forkant og i baghånden. Vi tager et ansvar for samfundet omkring os, for at hjælpe virksomhederne videre med ny indsigt, nye fag, nye metoder, for at skubbe på udviklingen, så vi kan bo et sted, der er fuld af muligheder, oplevelser, spændende mennesker. Vi er pionerer. Vi er passionerede i alt, hvad vi gør. Vi bygger veje partnerskaber til gavn for vores omgivelser. Vi er professionelle og super gode til det, vi gør. Vi finder vej. Vi er stifindere.